er René Diefendauer. Velkommen til Operation Kryds. Som den trofaste seer allerede ved, belyste sidste uges program, hvordan kyllingavlere systematisk pumper sig med vand. Denne uges program kommer derimod til at omhandle omfattende befolkningsbedrag og fødevarefusk. Det er denne lille fætter, der på ydersiden kan virke sød og uskyldig, der i øjeblikket er blevet centrum i en sag, der går hele vejen op igennem systemet i Fredericia Kommune. Vi har igennem pålidelige kilder fundet ud af, at Fredericia Kommune i samarbejde med junglelandet Nicaragua er begyndt at bruge kødet fra den nicaraguianske bjerghamki i stedet for forloren skildpadde. Desuden skulle hobbyterroristen Niels Sjølund Pedersen, der til daglig arbejder undercover som viceinspektør på Fredericia Gymnasium, efter sine arbejde sammen med den nicaraguianske distributør Papa Umba. Sammen skulle de efterhånden have midlerne til at vælte den siddende regering. Niels Sjølund Pedersen, alias Niller og Papa Umba, skulle ifølge pålidelige kilder være i besiddelse af såvel kemiske som biologiske våben, og Fredericia Kommune har derfor indirekte støttet en omfattende terrororganisation. Men nu tilbage til det omfattende og langt vigtigere fødevarefusk i Fredericia Kommune. Hamkikød har nemlig vist sig at være en god forretning for kommunen, da det er væsentligt billigere at importere det fra Nicaragua i forhold til at distribuere og producere forloren skildpadde herhjemme. Vi har beviser for, at denne fødevareombytning allerede finder sted i alle de store fødevarekæder i Fredericia, og vi har derfor besluttet at konfrontere en af dem. Jeg står nu herude foran Provianten, en af Fredericias primære forhandlere af fødevarer. Også herinde bruger de konsekvent nicaraguiansk bjerghamki i stedet for bevidst forlorne skildpadde med sherry. Tidligere på dagen var vores muldvarp inde i Provianten for at sætte et skjult kamera op. De skjulte optagelser viser, hvordan den rødhårede kasseassistent putter hamkikød i bevidst forlorne skildpadde med sherry. Vi har nu de tilstrækkelige beviser, og vil nu konfrontere Ralf Otto von Schauspieler. Jeg står nu her foran Fredericia Rådhus, hvor vi skal til at konfrontere Ralf Otto von Schauspieler, som er fødevareansvarlig her i Fredericia Kommune. Efter en rumtid kom Ralf Otto von Schauspieler endelig ud efter et vigtigt møde med Niels Sjølund Pedersen, aka Niller. Han kommer nu! Ralf Otto von Schauspieler, er det rigtigt, at du ombytter kød fra Nicaragua for at tjene penge på det her i Fredericia Kommune? Jeg har ingen kontakt til Nicaragua. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Er det rigtigt, det er via Niels Sjølund Pedersen, at du er kommet i kontakt med Nicaragua? Jeg kender ikke noget til Nicaragua. Jeg ved ikke, hvor du har det fra. Hvem er du egentlig? Jeg er René Diefendauer for Operation Kryds. Ved du hvad, jeg har set dine programmer, set hvordan du fordrejer virkeligheden. Og så har jeg jo ikke yderligere kommentarer. Så må I gerne slukke det kamera. Så du har slet ikke noget at sige til den her sag? Jeg har ikke flere kommentarer. Som I kan se, ønskede Ralf Otto von Schauspieler ikke at tale med os. Han skjulte tydeligvis et eller andet. Vi ses i næste uge. Samme tid, men ikke samme sted. Som I kan se, ønskede Ralf Otto von Schauspieler ikke at tale med os. Han skjulte tydeligvis et eller andet. Vi ses i næste uge. Samme tid, men ikke samme sted. Sig noget. Jeg kommer nu. Jamen, jeg kan. Det gør du. Jeg har allerede spist det katte. Jeg kan ikke ud. Ej, så må du fingrene i det, bu. Det er for ulækkert. Dem, der kommer forbi. Hvad fanden er det? Der er en, der er skidt derinde.